Goddag og velkommen til min månedlige grafikkortopdatering. For my English viewers, down in the settings, you can turn on subtitles for English. If you wish to follow this guide, you can of course do that by doing so. But this is an update for the Danish market only because most of the foreign updates doesn't really represent the Danish prices, so the value of the cards is different. Som jeg lige sagde på engelsk, så de store udenlandske, typisk Australien og Storbritannien og USA, der følger priserne ikke de danske priser, og deres anbefalinger gælder så ikke rigtig herhjemme, fordi at priserne er meget anderledes, og de har en helt anden værdi. Så derfor synes jeg, at der mangler en dansk version af de her opdateringer, og det er så det, jeg ligesom har påtaget mig her. De kort, jeg har med i mit sheet, er kort, der er i salg i dag, som ikke er meget dyrere, end de burde være. For eksempel, hvis vi tager et 4080 her, vil man kunne se, at et 4080, det koster over 10.000 kroner, men man kan få en 5080 for noget mindre, og så synes jeg ikke, det giver mening at have et 4080 med, før det falder ned til et rimeligt niveau, der er under 5080. Så derfor figurerer 4080 og 4080 Super ikke på den her liste, fordi at det er alt for dyrt i forhold til, hvad det koster. Eller dens performance. Hvis man arbejder professionelt, eller man bare har for mange penge, eller man gerne vil have det allerbedste af det bedste, så skal man selvfølgelig bare kaste alle sine penge efter et 5090. Man skal lige huske at passe på, at kablerne godt kan smelte, og der kan man købe forskellige anordninger til at advare en, hvornår den bruger for meget. Grizzly har for eksempel, Thermal Grizzly udvikler deres egen, og flere andre steder udvikler også deres egen måler, som gør det. Hvis man køber et Astral-kort, har de det indbygget, og det synes jeg klart, jeg vil anbefale, hvis man køber et 90. Fordi det er sgu ærgerligt, hvis det hele det smelter sammen, og kortet går i stykker. Jeg synes ikke, jeg kan anbefale 5080, fordi det er alt for dyrt i forhold til den performance, det har. Vi kan også godt se, at det er enormt mange penge, man betaler per frame, og medmindre man er professionel, og man ikke helt har råd til et 5090, så giver det ikke så meget mening. Der er rigtig meget diminishing returns på ens investering her, og de falder lynhurtigt i værdi på brugtmarkedet. Jeg synes ikke helt med den 16 GB, at det rigtige er et 4K-kort, fordi det kan man faktisk godt makse ud ret hurtigt, hvilket jeg synes er ærgerligt. Et 79x16 er et rigtig fint 4K-kort, det har masser af VRAM. Det lider bare lidt af, at det stadig ikke helt har fået FSR 4. Man kan selvfølgelig bruge optiskaler og så få det ind, men man kan ikke bruge optiskaler i competitive spil, hvor der er anti-cheat og sådan noget. Så der skal man huske, at det kan man ikke der. Det vil typisk heller ikke være i de spil, hvor man skruer op for grafikken, og man har opscaling på alt muligt, så skruer man typisk ned for grafikken alligevel, og det er stadig et rigtig godt kort, men det er desværre stadigvæk også rigtig, rigtig dyrt. Det er en lille bitte smule bedre end 9070 XT, men 9070 XT har ligget stabilt med månedens gaming-tilbud hos Elgiganten for 5.000 kroner, og det har drevet priserne ret langt ned i Danmark. Og hvis man ikke har hoppet på det her endnu, og man har tænkt sig at købe det, så burde man nok lige gøre det nu, fordi det slutter lige om lidt. 7900 XT er en 10% langsommere og koster det samme som 9070 XT, og man kan også se, at det koster lidt mere per frame, og derfor synes jeg ikke, at man kan anbefale. Det lider af det samme som alle de andre 7000 og 6000 serier, at det ikke har FSR 4 endnu. Måske får det, måske får det ikke, men det har det ikke, og der er ikke kommet noget officielt, så derfor synes jeg ikke, jeg kan anbefale det. 9070 ikke XT
er stadig et rigtig fint kort, skal lige siges. Det er stadig bare lidt for dyrt i forhold til, hvad man får. Det kan man også se på prisen. Det skulle meget gerne ligge under i frames, altså pris per frame, og det gør det ikke, og derfor synes jeg heller ikke, jeg kan anbefale det. 5070 er sådan set et fint kort, der får man også DLSS med, som er en del bedre end FSR 4, og men til gengæld skal man så nøjes med de 12 GB RAM, som 9070 ligger inde med. Jeg synes, hvis man lige gerne vil have en god computer, og man er indforstået med, at den måske kun holder en 3-4 år, før så er 12 GB måske ikke helt nok til det, man gerne vil, når man har købt en computer af den kaliber, så synes jeg godt, man kan anbefale det. Men det jeg helt klart vil anbefale, det var at købe et 9070 XT, eller vente til superudgaven kommer her i slutningen af året, eller i starten af det nye år. 4070 Super begynder at dukke op igen, men desværre er de stadig lidt dyrere. Til gengæld er 4070 helt på vej ud og begyndt at stige igen, og det kan heller ikke rigtig anbefales. 7800 XT har været helt nede på 3333 kroner, da ProShop havde fødselsdag, og til de penge synes jeg godt, man kunne anbefale. Det er et fremragende 1440p kort. Det kan spille alt, og hvis man spiller singleplayer-spil, bruger optisk-skala, kan man godt få FSR 4 ind, og det kører rigtig fint. Og mega god kvalitet. Jeg synes, et anbefalelsesværdigt kort. Det er bare ærgerligt, at det ikke lige har FSR 4 native fra driverens side. Men måske senere. Men lige nu synes jeg heller ikke helt, man kan anbefale. Jeg kan godt anbefale et 5060 Ti 16 GB. Det er lidt dyrt per frame. Men hvis man ikke er helt nok til at gå op og få et 5070, så er det et rimeligt alternativ. Jeg vil ikke anbefale, selvom det på papiret ser bedre ud, der er bare spil allerede i dag udgivet i 2025, singleplayer-spil og nye titler, hvor at hvis du sætter det på medium og med opscaling på, så overstiger den stadig 8 GB grænsen, og så får man altså ikke de her mange frames, som det lover. Så jeg synes ikke, jeg vil anbefale et 8 GB. Hvis man skal have, så skal man købe 16 GB udgaven. 7700 XT lyder det samme som de andre 7000 selvfølgelig, men den ikke har FSR 4. Den har 12 GB, ligesom 9070. Det er noget billigere end 9070, men det er også noget dårligere end 9070. Og når man alligevel er ude at give de her penge, synes jeg godt, man kan give den lille bitte smule mere, og så købe et 9060 XT 16 GB, som er et fremragende kort med FSR 4. Det kører stabilt. 5060 Ti har haft lidt problemer med nogle spikes og sådan, at der er noget stutter, og den stutter er der ikke rigtig på 9060 XT 16 GB. Anderledes synes jeg, det ser ud med 9060 XT 8 GB, fordi det faktisk er ret billigt, fordi det koster faktisk det samme som et 5060. 5060 var faktisk nede på 1900 kroner og 99 for et par måneder siden. Og der var det en mega god deal. Det var det, ligesom, hvis man skulle have et budgetkort, så var det bare det, man skulle have. Men nu er det steget igen, og det er nok fordi jeg ved egentlig ikke, hvorfor det er steget igen. Men det er det i hvert fald bare. Men hvis man står og overvejer at købe et 50, fordi man skulle ikke helt råd til det alligevel, så synes jeg alligevel bare, at man skulle købe et 9060 8 GB, for det giver mere mening. Man kan også godt se, at det koster mindre per frame. Man har ikke helt DLSS-kvalitet, men det er tæt på med FSR 4. 6750 XT har ligget meget stabilt på de der 24-2500 kroner, og jeg synes prismæssigt set, synes jeg ikke, det kan anbefales. Hvis det røg lidt længere ned, der kom et tilbud 1900 kroner, 2100 kroner, så kunne man måske godt anbefale det til en budgetcomputer. Det er det kan godt spille 1440p, og det har 12 GB RAM. Det er faktisk et rigtig fint kort, men det er bare ikke helt fuldt tidens tand, og man kan ikke køre FSR 4 på det. Det får et kæmpe tax på op til 18-20%,
og så det er ikke det værd. Man kan godt med optiskæler køre med DLSS inputs, og så FSR 3,1,5, og så får man rigtig fin billedkvalitet, man får en god performance, når man kører quality i hvert fald. Men jeg synes ikke, man kan anbefale det. Det var mit go-to-kort for et par år siden, men det er bare ikke helt faldet i prisen, og priserne på de bedre kort er faldet meget mere. 50-50 synes jeg ikke, man kan anbefale. Man kan også se, at det er dyrere end de andre budgetkort per frame. Det er også 8 GB, og det synes jeg ikke. Til gengæld synes jeg godt, man kan anbefale et B580 12 GB. Det har cirka samme performance som de andre kort her i det her nabolag. Til gengæld har det 12 GB RAM, og det synes jeg, at det gør bare en kæmpe forskel. Hvis man havde været smart, så havde man købt det, mens der stadig var tilbud, og man kunne få Battlefield 6 med oveni gratis for 2.000 kroner, så ville man faktisk få fordi det koster jo 550 til 600 kroner for Battlefield, så ville man faktisk få et B580 for kun 1.500 kroner. Og det synes jeg var værd at tage med. Jeg synes stadig, det kan anbefales her til de her penge. Også hvis man sammenligner for eksempel med 7600 XT, så er det noget billigere. Og det er lidt bedre end det her. Jeg synes, det ligger i et godt prisleje i øjeblikket. Og jeg synes helst, at et budgetkort skulle ligge under 32 kroner per frame. Det er ikke helt dernede. Til gengæld så ligger 6650 XT 8 GB hernede omkring de 32 kroner. Men igen, så synes jeg hellere, at man skulle op og give en lille bitte smule mere. Og hvis man ingen penge har, så kunne man sagtens gå efter et B570 10 GB. Det er kommet under de 32 kroner. Koster 1615 kroner. Det er det billigste af det bedste, man kan få, hvis man skal have noget, der bare kan køre. Så hvis man bare skal have noget billigt, der kan køre, så vil jeg helt klart anbefale B75. Det er et rigtig fint kort, og det kan det skal kunne. Førhen ville jeg have anbefalet et 6600, men det er lidt dyrere, og så giver det ikke så meget mening. 3060 er et fint kort, hvis man er siddende i sin computer, men det var ikke et kort, jeg ville anbefale i dag. Det er simpelthen for langsomt. Det har 12 GB, og det er helt fint, men det kan bare ikke det et kort, som i dag skal kunne. Jeg synes, det er for dyrt i forhold til, hvor meget det giver. Så vil jeg hellere anbefale et billigere B570 eller et 6650 XT, som er betydeligt hurtigere. Eller selvfølgelig B580. Jeg synes faktisk, det ligger rigtig godt. Det kunne godt være lidt billigere. Jeg synes måske, det skulle ned i 1800 kroner, så ville det give rigtig god mening, og så ville det næsten være det eneste, man kunne anbefale i budgetkategorien. Men det er, som det er. Det var sådan set min gennemgang af grafikkortene, og nu skal vi komme til nogle anbefalinger. Og hvis man har mange penge, og man skal bruge det professionelt, og man kan tjene penge på det, så synes jeg, man skal købe et 5090, hvis man har pengene. Hvis man ikke har pengene, og man skal bruge noget til gaming, så synes jeg bare, man skal gå efter et 9070 XT. Det er mega godt, det er god kvalitet, det er lydsvagt, det er et virkelig godt kort. Har man ikke helt de 5.000 kroner, det koster, eller lidt til, og man gerne lige, så kan man godt købe et 9070, men jeg vil anbefale, at man venter til Superen udkommer, og ellers er man helt nede i et 9060 XT, og der er altså noget forskel imellem de to i, hvor mange frames det kan køre. Så det er svært, hvad man så ellers skulle vælge. Altså, der er næsten kun det her, man kan vælge, hvis man ligger i den kategori, man gerne vil have over 100 frames per second. Så er det eneste, der giver rigtig mening. Men det er sådan set mine anbefalinger i dag. Det er, skal det være helt vildt billigt, og man bare skal have noget, så er det B75. Skal man have et lidt bedre kort, der kan lidt mere,
så synes jeg, at man skal hoppe på et B580. Det har 12 GB, det er rigtig fint, det holder længere. Ellers er vi oppe i 9060, men så skal man også lige smide 1000 kroner mere, og det er ikke alle mennesker, der har lige 1000 kroner bare at smide ud på et grafikkort. Ellers er vi oppe i 5060 Ti, 16 GB. Vi holder os for 8 GB i den her kategori, fordi det er ikke helt nok. Hvis man kun spiller e-sportspil, og aldrig kommer til at spille et AAA-spil, eller noget som helst, hvor der er raytracing eller et eller andet, så er 5060 Ti 8 GB et rigtig, rigtig, rigtig fint kort til prisen. Det skal det bare lige siges. Men får man lige lyst til at spille Space Mariners eller et eller andet spil, så er det bare ikke helt nok alligevel. Så skal man op i 5070. Jeg synes sweet spottet helt klart er 9070 XT. Det er et virkelig godt kort. Jeg synes, det er der, hvor hele mid-tier gaming går ind i high-end gaming, og det er her, hvor indtil videre i hvert fald, hvor jeg synes, at man skal smide sine penge, hvis det er. Hvis I har nogle spørgsmål, så smid dem i kommentarerne, eller kom ind på Discord. Jeg smider links i beskrivelsen selvfølgelig, som altid. Og så må I have det godt derude.